Velkommen til Byg og Spis! Byg og Spis, det er jo, hvor at mig og Mikkel, vi skal bygge noget til hinanden inde i Minecraft, og så hvad vi bygger til hinanden, skal vi spise i virkeligheden på kamera. Så det bliver altså lidt spændende at se, hvad Mikkel han bygger til mig. Jeg håber ikke, det er lort eller sådan noget. Hvis den her video får 1000 likes, så bygger jeg noget levende til Mikkel, så han skal spise et dyr. Det kan være en snegl eller en regnorm eller sådan noget. Så like lige videoen. Oh, jeg synes, vi skal røve Nationalbanken. Ej, nej, nej, vi kan blive stink. Oh my god, der står, der er meget sikkerhed. Okay, der er mange vagter. Hænderne op, eller jeg springer det her. Emil? Oh nej. Hej Mikkel. Er du ved at røve min bank? Nej. Okay, hvad var det så, du havde gang i? Var du lige ved at drikke en kop kaffe med vagterne, eller hvad var det? Ja, det var. Har du fået nyt arbejde? Ja, Emil, og det er min bank, du er i. Må jeg ikke bare gerne få lidt herindfra? Nej, Emil, du skal ikke have noget herindfra. Okay, Mikkel. Du... Ja. Men Mikkel? Ja, hvad? Er du sulten? Ja, jeg er mega sulten. Og okay. Jeg er endnu mere sulten, når der kommer sådan nogle mega dumme nogen, der tror, de skal... Au! Okay, prøv at komme. Jeg har lige givet dig fri, fordi at så vil jeg gerne sige velkommen til Byg og Spis! Nej, så vil jeg hellere ikke have fri. Mikkel, nej. Kom tilbage. Vi har en aftale om, at den her byg og spis-serie, ikke også, den kan vi ikke bakke ud af. Vi skal lave den. Så hvis du lige fortsætter med mig her, ikke også, så vil jeg lige forklare til jer derude, hvad byg og spis egentlig er. Det siger lidt sig selv. Det vi bygger til hinanden, det skal vi spise i virkeligheden. Så til sidst i videoen, der tænder vi et kamera, og så sidder vi i virkeligheden og spiser, hvad end vi har bygget til hinanden. Og jeg vil bare lige sige, at jeg har prøvet at bygge en lort til Mikkel. Jeg har også prøvet at bygge en edderkop. Ja, en edderkop, som jeg spiste og sådan noget der. Det er mega ulækkert. Ja, og så det er nogle ret klamme ting, vi bygger. Så Mikkel, vi får bare være vores side. Jeg går herom på den her side. Og så vil jeg bare gerne lige tælle ned fra 3, 2, 1 og sige, at vi starter. Woohoo! Sådan der. Jeg har en lille idé, fordi Mikkel, han hader kaffe, og han hader salt på sin mad. Jeg ved ikke, hvorfor jeg med, men det gør han simpelthen. Så jeg tænker lidt, at vi skal bygge et glas. Nu skal jeg lige hurtigt prøve at se her. Eller en tallerken. Jeg bygger en tallerken. Sådan der. Jeg bygger en lille tallerken, og ved I, hvad jeg bygger på den her tallerken? Der bygger jeg kaffepulver med salt, og så bare lige for, at det skal være lidt blandet sammen, fordi salt og kaffepulver, det er jo tørt. Så tænker jeg, at vi enten bygger noget mælk eller noget... Jeg har det! Vi bygger olie! Nej. Ej, det bliver så klamt for ham at synke. Okay, så vi bygger kaffepulver med salt og olie til Mikkel. Og så glæder jeg mig virkelig ikke til at se, hvad det er, han bygger til mig. Det finder vi jo ud af til sidst. Og så skal jeg altså vente til, når det er, at han skal spise det her i virkeligheden, jeg er ved at bygge her. Mikkel? Ja? Hvor langt er du? Jeg er mega langt, og bare vent, Emil, det her det bliver noget af det klammeste, du nogensinde kommer til at spise i hele dit liv. Nej, det gør det så ikke. Det gør det så. Ej, det gør det så ikke, Mikkel. Jo, det gør det så, Emil. Det er rent nok. Nej, Mikkel, jeg gider ikke at spise noget klamt. Nej, men det er ligesom det, som bygge og spise er, ikke? Det er noget klamt, vi skal bygge og spise. Ja, ja det siger jeg jo lidt sig selv, faktisk. Ja, så sådan er det. Og jeg er faktisk allerede næsten færdig. Er det? Nej, du er ikke, Mikkel. Jo. Sådan der, det var olien, og så mangler vi salt. Og der tænker jeg, at vi tager den her. Sådan der. Og det her, det skal han mixe sammen, og så skal han spise det her. Sådan der, Mikkel. Ja? Er du færdig? Jeg er fuldstændig færdig. Oh my god. Oh my god, det er jeg også, Mikkel. Men ved du hvad, okay. Mikkel? Vi starter med, at du skal se, hvad du skal spise. Så hvis du lige kommer herover til mig så tæller jeg ned fra 3, og så går du rundt om hjørnet her og ser, hvad du skal spise. Og bare lige ind, Mikkel. Er det klamt, det du har bygget? Ja, jamen det kan du, Mikkel, prøv lige at komme herind. Hej. Er det det? Okay. Ja, jeg kan lige så godt sige, Emil, at da du byggede en edderkop til mig, og det var noget levende noget, ikke? Så har jeg fået lidt inspiration, så det her, det er også levende.
Nej, Mikkel, jeg vil ikke spise et levende dyr. Nej. Men det, sådan er det. Så. Nå, du, okay, jamen, er du klar til at se, hvad du skal spise? Ja. 3, 2, 1, nu! Hvad er det, Emil? Hvad det er? Bare prøv at gætte. Emil, det er ikke bæretist, det der vel? Nej, det er det ikke, Mikkel. Så klam er jeg altså ikke. Jo, du har været så klar, Emil. Nå ja, jeg har bygget en bag til dig. Nå, ja. Du må gerne kæmpe ved det her. Jeg kan så lige sige så langt, at det du står på nu, det er en tallerken. Okay, så ja. Ja, okay. Okay, det der, det her, det er salt. Ja. Det her, det er olie. Olie? Og det her, det er kaffe. Og kaffe? Ej, det er jo den klammeste kombi overhovedet. Ja, og ved du hvad du skal? Du skal simpelthen blande det her sammen. Nej. Det gider jeg ikke. Nej, men det skal du. Det har vi været enige om. Så nu tænder vi for kameraet, og så skal du spise det her. Mikkel, er du klar til at spise det? At det Emil, bliver det, så klamt. Det bliver så ulækkert, det her, Emil. Ja. Altså fuldstændig. Ja. Er du klar over, hvordan det ser ud? Det ligner jo seriøst, at der er en, der har haft tynd skide. Ej, nej, det ser klamt ud. Nej. Ja, det lugter måske også lidt. Det er kaffe, olie og salt. Og jeg glæder mig til, at du skal spise det. Det er simpelthen fra øverste hylde. Det er det lækreste af det lækreste. Og Mikkel, jeg tæller bare ned, og så spiser du. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu! Så. Ej, nej, Mikkel. Hvordan smager det? Nej. Det smager rigtig ulækkert, Emil. Nej. Det smager rigtig ulækkert. Grunden til, at jeg kigger hernede, lige dernede, det er fordi, at Mikkel han sidder der på min skærm, så... Nej. Mikkel, er du okay? Nej. Jeg kunne godt forestille mig, at det smager rigtig, rigtig dårligt, det her nemlig. Mikkel? Han er bare gået. Han er simpelthen bare gået. Så kommer han tilbage. Hvad så, Mikkel? Fik du lige skyllet munden? Ja, det blev jeg simpelthen nødt til. Det der, det er det klammeste, jeg overhovedet har prøvet det der. Ja, okay, det kan jeg godt forstå lidt, Mikkel. Det må du undskylde. Men jeg synes bare, vi hopper tilbage i spillet, og så skal vi se, hvad jeg skal spise, og det glæder mig virkelig ikke til. Føj fra dagen, Emil. Hvor kan du lære det, Mikkel? Så fik du lige spist kaffe med salt og olie. Ja, det er faktisk det er på listen over de klamste ting, jeg har smagt, tror jeg. Sådan. Det er jeg glad for. Nå, men Mikkel, nu skal jeg jo se, hvad jeg skal spise. Og det glæder jeg mig virkelig ikke til. Fordi du sagde, at det var levende, Mikkel. Yes, og det her, det bliver noget af det klammeste nogensinde. Eller det bliver faktisk det klammeste, du har spist nogensinde. Så kom, Emil. Nej. Nu bare, jeg tæller ned. 3... 2, 1, nu! Hvad dalen i kasketten er det der? Er det en sort kanin? Nej, det kan jeg godt se, at du tror det er, men prøv at se, den har 6 ben. 6 ben? 6 ben, Mikkel? Hvad er det, der har 6 ben? Det er ikke en edderkop, de har... En bille! Mikkel, nej, jeg skal ikke spise en bil. Nej, Mikkel, jeg skal ikke spise en bil. Jeg går helt i panik nu, Mikkel. Jeg går helt i panik. Jeg skal ikke spise en bil. Det knaser. Det skal du altså, Emil, prøv at høre. Ikke også? Det er jo sådan, det er. I bygger spis, der spiser man det, der bliver bygget til. Sådan er det. Det er rigtigt, du spiste lederkop sidst. Så må du bare gøre det endnu vildere næste. Eller nej, ikke noget. Nej. Nej, Mikkel. Det er det. Okay, vi tænder for kameraerne. Og så skal jeg spise en bille. Så er det dig, Emil. Det her, det bliver rigtig godt. Det er jo faktisk noget rigtig slemt noget, du skal spise nu. Ja. Og Mikkel, jeg overvejede, om det var det, jeg skulle spise. Så søgte jeg lidt på nettet og tænkte, man kan faktisk godt spise insekter. Og der er mange i verden, der gør det. Og så tænkte jeg, så skal jeg altså ikke være en, der er bange for det, fordi der er så mange andre, der gør det. Og du har lige bygget en bille. Så Mikkel, nu har jeg været ude i haven og finde en bille. Oh my god, der har du faktisk, der er en bille, det der. Ja, det er en levende bille. Prøv at se her. Den er levende også, eller hvad? Den er levende. Den. Ja. Den skal jeg spise nu, Mikkel. Og lige før jeg gør det, der vil jeg så meget gerne, hvis I lige kan like videoen. Fordi det her, det er en grænse, jeg lige skal overskride af. Og jeg har aldrig spist et insekt før. Jo, jeg tror, jeg har spist en myre eller to. To be honest. Men i hvert fald, smid lige et kæmpe stort like derude, okay? Altså, gør lige. Og så synes jeg bare, vi tæller ned, Emil. Men så skal jeg være hurtig.
3... Oh my god, den kravler det. Ah, Mikkel, den kravler. 2... 1... Nu! Okay. Åh, nej. Åh, nej. Emil, du tykkede seriøst lige på den. Ej, der var noget vildt noget der. Ej, føj, Emil. Mikkel. Jeg var bange for, at den bed mig, så jeg tykkede bare. Ja, det kan jeg da godt forstå. Den var også levende, mand. Det smager sådan af mel blandet med sådan en klam eftersmag. Du behøver ikke at forklare, hvad en billig smag er, fordi det, jeg kan mærke, at jeg er tæt på at kaste op lige nu. Okay, jeg kan godt mærke, at de her byggerspis-videoer her, de stikker helt af, okay? Det bliver vildere og vildere, så I kan også glæde jer til de næste afsnit. Gud, Emil. Gud. Okay, ja. Skal vi bare hoppe tilbage i spillet? Ja. Ej, Mikkel, det er det klammeste, jeg nogensinde har prøvet. Men ved du hvad, Mikkel, det skulle være sundt. Der skulle være mange proteiner i, og der er faktisk mange, der spiser insekter i verden. Ja. Så jeg er faktisk også lidt stolt. Det kan jeg forstå. Ja, men den smagte godt nok af B. Men ved I hvad, jer derude? Mikkel har lige uploadet en ny episode af Byg og Spis på sin kanal. Den kan I se ved at klikke lige her på skærmen. Bare der, hvor den røde pil peger på den der lille boks. Der kan I klikke for at komme ind på Mikkels nye video, hvor vi også spiser noget rigtig ulækkert. Og Mikkel, han spiser også noget levende. Så skynd jer at klikke og kom derind. Vi ses. Hej hej. Hej.